Viser jeg, hvordan man får wallhack til Minecraft. Først går jeg ind på der, og jeg smider et link. Så downloader du, klikker bare skip af det, eller fandt nedad. Og så, ja, jeg behøver ikke at have gjort det. Så for at bevise, at jeg ikke har det på nu, så jeg går lige over det. Okay, så se. Hvis nu kan stramme ballerne. Ja, så er det ikke, der er ikke noget. Jeg kan ikke. Se, ja. Kraft noget for ellers virker det ikke. Så når du har downloadet tingene, går du ind i app, data, husk de der procenttegn. Går du i bin, skulle den her være, ved du efter filet af Minecraft, så den her. Åbner du den med vinere, og så den her meta INF, den skal deletes, ellers virker hacken af. Så når du har gjort det, så går du ind, tager du modlåder, firer du alle tingene, og her går du ind, så finder du hacker, hang, og så smider du hang også. Har du det? Så går du i Minecraft igen. Ja. Går du ind i den samme verden, hvis du vil det. Og som du kan se, jeg er vækket på. Og det var alt for denne gang, og ja, hvad var det? Jeg smider noget mere på YouTube på et tidspunkt. Hej.